Midt på halvøen Hindsholm ligger landsbyen Martofte i naturskønne omgivelser. Centralt i byen ligger der en hyggelig legeplads med mulighed for, at hele familien kan grille og nyde hinandens selskab i madpakkehuset. Skal Hindsholm opleves, er Hindsholm Egnsmuseum et godt sted at starte. Det ligger som en del af aktivitetscentret Holmens Hus på Martofte Gamle Skole. I området omkring Martofte ligger der en del gravhøje. 2 af dem er udgravet og kan besøges. Den største af dem hedder Mårhøj og er Danmarks største etkammer jættestue. Gravhøjene er omkring 5.200 år gamle og bygget i store kampesten. Husk at medbringe stearinlys, når jættestuens kammer skal udforskes. På toppen af jættestuen er der en fantastisk udsigt og en masse forskellige sjældne blomster og planter, da området er fredet. På toppen af Hindsholm finder man Fynshoved, der er et af Danmarks smukkeste steder med mange unikke naturområder. Fynshoved tilhører et meget lille område, der er Danmarks regnfattigste. Det betyder, at der oftere er solskin på Fynshoved, og at der findes planter der ikke kan klare sig i resten af landet, fordi de kræver fastlandsklima. De specielle nedbørsforhold er også medvirkende til, at Fynshoved har et helt specielt lys, der i tidens løb har tiltrukket mange malere. På vej til Fynshoved kommer man forbi Korshavn, der er en naturhavn placeret i den ene af 2 smukke, lavvandede laguner. Også Langø byder på helt særlige naturoplevelser, og i april til september kan man besøge Galleri Solvognen, der er særlig ved at have dyb filosofi som centrum for den kunst, der udstilles, og de foredrag, der holdes. Der er mange smukke og interessante grunde til at udforske Hindsholm med base i Martofte Bed and Breakfast.